Kære Herre Jesus, nu beder vi dig om, at du vil give os en tro, som er vedholdende og stædig og udholdende, så du ikke forsvinder ud af vores tanke og liv, men at vi lever i troen på dig, så vi skal møde dig, når du kommer igen. Amen. Det hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Være lovet for sit glædelige budskab. Og der er to tekstmuligheder i dag, og jeg vælger den sidste, som er Lukas evangeliet kapitel 18, vers 1-8. Jesus fortalte sine disciple en lignelse om, at de altid skulle bede og ikke blive trætte. Han sagde, i en by var der en dommer, som ikke frygtede Gud og var ligeglad med mennesker. I samme by var der en enke, og hun kom gang på gang til ham og sagde, hjælp mig til min ret over for min modpart. Længe ville han ikke, men til sidst sagde han til sig selv, selvom jeg ikke frygter Gud og er ligeglad med mennesker, så vil jeg dog hjælpe denne enke til hendes ret, fordi hun volder mig besvær. Ellers ender det vel med, at hun kommer og slår mig i ansigtet. Og Herren sagde, hør hvad den uretfærdige dommer siger. Skulle Gud så ikke skaffe sine udvalgte deres ret, når de råber til ham dag og nat? Lad han dem vente? Jeg siger ja, han vil skaffe dem ret, og det snart. Men når menneskesønnen kommer, må han så vil finde troen på jorden. Amen. Jesus fortæller en lignelse om bøn og bønhørelse. Og lignelsens persongalleri er interessant. Vi har et stædigt og måske i virkeligheden møgirriterende kvindemenneske, og så et dumt svin af en mand. Og det kalder vel nok i sig selv på en forklaring, hvad er det, Jesus mener. Alligevel skal vi begynde et andet sted, nemlig ved den allersidste sætning, som Jesus siger. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til den. Lige da Jesus har fortalt lignelsen, så kommer der lige sådan et svirp til sidst. Men når menneskesønnen kommer, må han så vil finde troen på jorden. Altså, må alle har opgivet, når jeg kommer tilbage. Gad vide, om folk er blevet så trætte af at vente på svar på deres bønner, at troen ikke findes på jorden mere. Det er jo en foruroligende tanke. Der er en enorm spændvidde i det, Jesus han siger. På en og samme tid, så vil han tale til os, som er kristne, om bøn. Noget så hverdagsnært og dagligdag som bøn. Og så trækker han linjen helt ud til den yderste dag, når han skal komme igen. Vil jeg så finde troen på jorden? Spørger han om. Ordene spænder mellem den daglige bøn her i tiden og så helt ud til evigheden. Der er det spændt mellem tid og evighed i det, Jesus siger i dag. Mellem jord og himmel. Et vældigt perspektiv. Men det er sådan, vi skal se på vores liv, på troen og også på bønden. For Jesus vil lære os noget om udholdenhed. Jesus rejser det spørgsmål, om troen hos os også vil blive bevaret, når vi oplever, at vores bønner bliver overhørt. Når vi oplever, at Gud er tavs. Der er noget befriende i, at Jesus faktisk ved, hvor vanskeligt det er for os mennesker. Jesus ved, at det at opleve, at Gud ikke hører bønner og svarer, som jeg forventer, at det kan skubbe troen helt ud på kanten af afgrunden, så man risikerer at give op. For det er svært for os mennesker at leve i spændet mellem tid og evighed, mellem denne dag og så den yderste dag,
mellem denne verden og det kommende Guds rige. Og det er bare så svært at få plads til begge dele. Ofte så bliver det jo det helt nære, som fylder det meste. Og det er evighedsdelen, som bliver taberen i det spil. Evighedsdelen bliver ligesom fjern og tavs. Det nære fylder det hele. Og så sidder vi her til gudstjeneste, efter at have været fra hinanden måske i menigheden, på grund af flere ugers ferie, hvor man ikke har skullet andet end at slappe af og nyde og hygge sig, eller man ikke har været her i lang tid på grund af adskillelse, på grund af corona, og så banker evigheden lige pludselig på. Og vi tænker, hov, det er det vist egentlig længe, siden jeg har hørt noget fra den frekvens. Men vi ved jo godt, at sådan er det. At det her indimellem helt vidunderlige liv, midt i alle deres vanskeligheder, også har en ende. Ligesom den verden, vi ser omkring os, har det. At Jesus vil komme synligt igen, for at hele verden skal se ham, og så skal regnskabet gøres op. Så I må holde jer vågne, siger Jesus. I må være brændende i ånden og udholdende i bønden. I må leve i bevidsthed om, at vi må række ud til mennesker omkring os, som ikke følger Jesus på troens vej, og derfor vil gå evigt fortabt, hvis ikke de følger Jesus. Og Paulus er inde på det samme i det, vi hørte før. Formaningen til at være åndeligt vågne og villig til at lade sig bruge. Lad ikke den nådegave, du fik fra Gud, flamme op. Jeg hørte, der er ligesom noget, der kan dø ud. Det dør hen. Lad det flamme op. Fortsætter han, for Gud har ikke givet os en fej ånd, men en ånd med kraft og kærlighed og besindighed. Skam dig derfor ikke ved vidnesbyrdet om vor Herre Jesus, og vær med til at lide ondt for evangeliet med den kraft, som Gud giver. Kan du godt høre, der er et opråb i det her? Hallo? Sommerferien er forbi. Undtagelsestilstanden med corona skal ikke blive til en åndelig sløvhed og søvn for os. Vågn op og bed. Og så er det, Jesus vil komme os til undsætning der. For han fortæller sine disciple en lignelse om, at de skal bede og ikke blive trætte. Og Jesus siger, hvordan skal I kunne leve i det her spænd imellem det helt nære og så evigheden? Det er bøn, det handler om, siger Jesus. For det er netop gennem bønnen, at troen bliver holdt levende og varm i dig, så du kan leve i spændet mellem dagen i dag og så den yderste dag, mellem tiden nu og evigheden. Vi ser alt for ofte kun på det nære liv. Livet lige her og nu med dets opture og nedture. Det er kun den virkelighed, vi ser for os. Men bønnen skal netop forbinde os de to virkeligheder, tiden og evigheden, så evigheden ikke forsvinder ud af vores opmærksomhed. Tillad mig at bruge en anden sammenligning. Jeg har netop fået lov til at fejre sølvbryllup med min kone, og det har været helt fantastisk. Og det har på en eller anden måde standset mig for sammenhængen mellem de mange enkelte dage og så det livslange perspektiv, hvor vi har lovet at elske og ære hinanden og leve sammen i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke os, indtil døden skiller os ad. Det er jo 25 år siden, jeg sagde ja til det. Og så er der gået dag efter dag siden da. Og alt for ofte har det jo været det helt nære, der har fyldt alt i opmærksomheden. Ikke også? Hvordan får vi mad på bordet, og hvordan får vi afladet aftalerne med børnene, og det ene og det andet. Så at man kan glemme det store perspektiv, fordi det nære fylder alt. Og som ofte, så er det jo nære jo fyldt med alt muligt godt. Men andre gange, så kan, fordi man er så fokuseret på det nære, kan man blive optaget af noget så småligt eller irritationer over hinanden, som kan få lov til at fylde alt for meget i perspektivet på, hvad det er, vi har fået sammen, og hvad det er, vi har sagt ja til. Så påmindelsen til mig er, at jeg skal huske at leve efter det løfte, jeg har givet hver dag. At elske og ære en dag ad gangen hele livet. For når vi gør det, så er der liv, glæde og glød i
i forholdet, lige indtil døden skiller os ad. Og på samme måde, så vil Jesus også minde os om, at der er noget, vi skal være vedholdende og udholdende i bønden i vores forhold til Gud, for det holder forholdet levende og varmt og friskt hele livet. Lige til den yderste dag. Lige til menneskesønnen kommer. Så når han kommer, at han så også finder troen hos dig. Hvis du bliver ved med at bede, så holder bøndens forbindelse med Gud, så holder du bønden igennem bønden forbindelsen til Gud og til evigheden. Og så vil troen være i dig, når Jesus kommer, når din yderste dag kommer. Og hvis du holder op med at bede, så vil troen, ja, den forsvinder jo ikke sådan her fra den ene dag til den anden, men den vil ebbe ud for langsomt og forsvinde helt. For mange så sker det jo ikke fra den ene dag til den anden, at man holder op med at bede. Man beder bare mindre og mindre. Og det her mindre og mindre trækker ligesom mindre af så meget andet med sig. Mindre i kirke. Sjældnere med en åben bibel. Eller deltagelse i forkyndelse og undervisning af det kristne fællesskab. Glæden ved evangeliet og troen, den fordamper bare sådan lidt efter lidt. Og det er det, der ikke må ske. Bønnen er troens åndedræt, og det må aldrig standse. Paulus siger det flere steder sådan her, at I skal bede uophørligt. Det betyder ikke nødvendigvis, at vi skal sidde med en formuleret bøn hele tiden, men vi skal leve hver dag, den enkelte dag, med bevidsthed om, at vi lever under en åben himmel, og vi har en åben forbindelse til Gud, en vedvarende samtale hele livet. For så bevares du i troen. Og det er det, Jesus vil opmuntre os til, at blive ved med at bede. Også der, hvor vores bøn bliver mødt med et nej eller med Guds tavshed. For Jesus ved godt, at det kan skubbe vores tro helt derud, hvor vi er på nippet til at opgive den. Og det er derfor, han fortæller den her lignelse. Og lignelsen handler om bøn, men den handler også om at have en tro, som både er stædig og udholdende. I fortællingen optræder en dommer, og den dommer, han er totalt modsat af, hvordan vi tænker om Gud og om Guds rige. For dommeren, han er en kold skiderik. Han er afstumpet og ligeglad, og Jesus gentager det to gange i lignelsen. Og alligevel så ender det med, at han reagerer på enkens henvendelser til ham. Og pointen er jo, at hvor meget mere skulle Gud så, som er fuldstændig anderledes end denne dommer, så ikke gribe ind og høre, når vi beder til ham. Og så alligevel så har jeg fået den tanke, er det måske alligevel ikke helt tilfældigt, at Jesus bruger en dommer som billede på Gud? Det tror jeg ikke, det er. Dels fordi Gud er dommeren på den yderste dag, men også fordi der er tider i vores liv, hvor vi kan opleve Gud som sådan en fjern dommer, hvor vi bare hele tiden løber panden mod en mur, når vi henvender os til ham, hvor vi oplever, at han ikke vil os det godt. Og så mister vi modet og bliver trætte og holder op med at bede. Men hold ud, siger Jesus, og bevar det lange perspektiv. Når selv en enke, og en enke var vitterlig en, som var udsat dengang, hun måtte end ikke optræde i en retssal i datiden, når selv hun formår at trænge igennem hos denne modbydelige dommer, skulle du så ikke også kunne trænge igennem hos Gud? Det er det, Jesus vil, når han så siger, hør, hvad den her uretfærdige dommer siger. Skulle Gud så ikke skaffe sine udvalgte deres ret, når de råber til ham dag og nat? Lad han dem vente. Jeg siger jer, han vil skaffe dem ret, og det er snart. Snart. Siger Jesus her, at vi kan forvente svar med det samme, her og nu? Det svarer i hvert fald ikke til min og mange andres erfaring. Og Jesus siger, lad han dem vente. Ja, det synes vi egentlig nok, han gør. Faktisk helt utrolig længe. Mange af bønderne i salmernes bog er også vidnesbyrd om mennesker, der synes, at Gud lader dem vente uendeligt længe. Jeg tror, vi skal forstå Jesu ord om snart og lade dem vente i lyset af de sidste ord om hans genkomst og om evigheden. I lyset af evigheden, så svarer Gud snart på vores bønder. Og tiden her
er kort i sammenligning med evigheden. Paulus er inde på det, når han i Romerbrevet siger, jeg mener nemlig, at lidelserne i den tid, der nu er inde, er for intet at regne mod den herlighed, som skal åbenbares på os. Men hold nu fast, Jesus kræver ikke sådan en åndelig supermands indstilling. Han anerkender, at det er svært at fastholde det perspektiv. Han ved godt, at tiden kan snegle sig af sted, hvor vi må vandre i tro på, at vi en dag skal se opfyldelsen af alle vores bønner. Og indtil da bærer byrden af, at Gud tilsyneladende er tavs. Jesus ved, at vi kan blive trætte. Men han vil forsikre os om, at din bøn vil blive hørt. Gud skaffer os ret, og det er snart. Får vi alt det, vi beder om? Ja, lad mig sige det sådan. Jeg tror, vi får meget, meget, meget mere end det, vi beder om. Til sidst. Snart. For i evighedens lys, så vil vi opleve de 88 år, som vi fik at leve i, eller hvad det nu bliver til, som snart. Lad os bede. Store, store Gud, hvem kan dig forstå? Underlig er vejen, som du fører dine på. Men om vejen tit var trang, jeg frem til målet ser, det fagre, fagre himmelhjem. Tænk, snart, så er jeg der. Jesus, løs mig mere og mere fra hver trældomsbånd. Bliver min livsstrid tung, så giv mig himlens ånd. Og lad håbet være stærkt, så gennem tåreglans, jeg skue kan mit himmelhjem, min krone og min krans. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.